Jeg tror på evolution frem for revolution. Jeg tror på, at den teknologi, vi har i dag, den lige bliver 5% bedre i morgen. Tag for eksempel traktionsbatteriet i elbiler har gennemgået en rivende udvikling. For 15 år siden, der kunne du købe en Renault Fluence. Den havde et traktionsbatteri på 22 kWh. De senere år, der har der jo også været mere fokus på de mere bæredygtige batterikemier. Lidt forsimplet kan man sige, der har været de koboltholdige kemier, og så har der været LFP-kemierne. Typisk har det været sådan, at LFP-kemierne det har været til biler, hvor der ikke var så meget behov for rækkevidde, simpelthen fordi man ikke kan få den samme energitæthed ned i et LFP-batteri. Men det er altså ved at ændre sig nu. Den her BYD Sea Lion 7 er en bil, som kan sammenlignes i klassen med Skoda Enyaq, Tesla Model Y osv. Og den kører med det største LFP-traktionsbatteri, jeg i hvert fald har prøvet at køre med her på Bil & TV til dato. Og i den her video, der kigger jeg nærmere på den her kineser og ser, hvad den ellers har at byde på. Videoen her er bragt til dig i samarbejde med Energi. Energi er det energiselskab, jeg selv bruger, både til strøm til huset, men altså også med den ladeaftale, jeg bruger til at lade min egen private elbil med. Det gør jeg, fordi jeg godt kan lide den ordentlige måde, tingene foregår på, og så er priserne rimelige. Videoen her er også bragt til dig i samarbejde med Det Grønne E. Når du finder et værksted med Det Grønne E på facaden, så finder du et værksted, som har specialiseret sig i at servicere og reparere el- og hybridbiler. Så er videoen bragt til dig i samarbejde med Keratech. Keratech er eksperter, når det drejer sig om dæk og fælge og dermed komplet hjul til elbiler. Sidst men ikke mindst, så er videoen her bragt til dig i samarbejde med Midtvest IT i Herning. Midtvest IT har specialiseret sig i telefoni og sikkerhedsløsninger til virksomheder. Og via deres website, så kan du eller din virksomhed kigge nærmere på, om jeres IT- eller telefoniløsning er den rigtige. Husk, der ligger relevante links i videobeskrivelsen, og at du allerbedst støtter mig ved at benytte mine samarbejdspartnere. På BYD's website, der skriver man, at Sea Lion 7 her, det er den 7. bil, man har lanceret i Danmark, og derfor så kalder man den deres 7. vidunder. Onde tunger vil måske sige, at de 6 tidligere vidunder, de måske har været en lille bit smule diskrete. Men whatever. BYD Sea Lion 7 fås i 3 udstyrsvarianter og med 2 batteristørrelser. Alle Sea Lion 7 er stort set ens udstyret med helt små variationer. Eneste mulige tilvalg er farven på indtrækket, et anhængertræk og nogle vinterhjul. Billigste komfortvariant er baghjulstrukket, har et traktionsbatteri med en nettokapacitet på 82,5 kWh og 19 tommer hjul. Det resulterer i en WLTP-opgivet rækkevidde på 482 km og en pris på 340.000 kroner. Næste trin på stigen er designvarianten. Den har fået 4-hjulstræk, samme 82,5 kWh batteri, men 20 tommer hjul. Det giver en WLTP-opgivet rækkevidde på 456 km, og prisen er ca. 375.000 kroner. Topmodellen er Excellence-udgaven. Den har 4-hjulstræk, et traktionsbatteri med en nettokapacitet på 91,3 kWh og 20 tommer hjul, hvilket resulterer i en WLTP-opgivet rækkevidde på 502 km. Prisen er 390.000 kroner. Noget af det første, jeg bemærker, når jeg ser en BYD Sea Lion 7, altså udover at den er hvid og den er møgbeskidt, det er sådan, det er om vinteren i Danmark, så er det, at samlingerne, de altså bare overalt sidder fuldstændig i skabet. Den her bil, den virker altså bare til at være rigtig godt samlet. BYD fortæller selv på deres website, at Sea Lion 7 det er en sedan-inspireret SUV. Man siger også, at her forfra særligt, der følger den op på BYD Seal-designet, og det gør de faktisk meget godt, kan man sige. Den ligner nærmest en til en med det her Ocean X-design, som man kalder det. Det er særligt den her lavt hængende motorhjelm, der refereres til. Tager man bilens profil hen ad siden, så synes jeg særligt, de her dobbelt detaljelinjer her, de gør noget godt for bilen. Så er der også de her plastik skærmkanter. Man kan mene om dem, hvad man vil. De henleder måske tankerne lidt på noget år 2000 Volvo Cross Country, Audi A6 Allroad osv. Jeg kan faktisk godt lide det. Jeg synes, den her bil den spiller særligt fra siden også. Så er der de her 20 tommer hjul, som også er understøttet af de her røde bremsekaliber, de her borede forreste skiver i hvert fald. Det er noget, du får, hvis du vælger de 4-hjulstrukne udgaver af Sea Lion 7. Vælger du basisudgaven, der kun er baghjulstrukket, så får du 19 tommer hjul, og så får du altså heller ikke de her røde bremsekaliber. Så er der de her dørhåndtag, som klikker ud, når man trykker, og så generelt bare lygtearrangementet på bilen, som jeg faktisk også synes spiller ret lækkert, den her lille hækspoiler og så videre. Jeg synes, hvis jeg skal være helt ærlig, at BYD Sea Lion 7, det er den pæneste bil, som BYD har lanceret, selvom jeg også var ret vild med BYD Seal.
Og så er det her bagfra, at den her store elektriske bagklap, den ligesom udgør langt størstedelen af bagenden på en BYD Sea-Lion 7. Og så står der selvfølgelig her, som det plejer at være med BYD'er, der står BYD Sea-Lion 7, så står der 4.5S, altså 4,5 sekund fra 0 til 100. Jeg er nødt til lige at rykke den her del af videoen ind i min carport, simpelthen på grund af lortevejr. Jeg vil gerne lige tale lidt om traktionsbatteriet i den her BYD Sea-Lion 7, fordi det for mig at se er en kæmpe revolution. Det er ligesom at stå og kigge ind i fremtiden, det jeg står ved her. Lidt forsimplet, så kan man sige, at elbilernes traktionsbatterier, det er alle sammen er lithium-ion-batterier, der er genopladelige. Hvis man så skal forsimple det hele lidt, så kan man sige, at der er de koboltholdige kemier, og så er der LFP-kemierne. Det var det, jeg var inde på i indledningen af videoen her. Hvis vi lige skal prøve at bryde det lidt ned, og hvis det er sådan, du ved alt om det her, så har jeg inddelt videoen i kapitler, så kan du bare springe videre. Men den her bil, den kører med en LFP-kemi. Og det man dybest set har gjort, det er, at man har taget et lithium-ion-batteri, og så har man erstattet kobolt med jernfosfat. Det giver nogle fordele, og det giver nogle ulemper. De helt klare fordele, det er, at sådan et LFP-batteri, som der ligger i den her bil, det er billigere, langt billigere at producere, og så er det også mindre skadeligt for vores klode, fordi du ikke skal mine efter kobolt. Der er naturligvis også nogle svagheder. Den oplagte svaghed at nævne, det er energitæthed. For hver kilo, for hver kubikcentimeter batteri, du medbringer, der har du lidt mindre energi med dig. Men der er altså blevet forsket rigtig meget i LFP-kemi, og de er blevet mere og mere energitætte. Det er de koboltholdige kemierne naturligvis også, men det er bare gået stærkere med LFP-kemierne. Så det, jeg står med her, det er altså en bil, som størrelsesmæssigt måske er lidt større end de konkurrenter, jeg nævnte indledningsvis i videoen, som Skoda Enyaq og Tesla Model Y, og det vil sige, at du har lidt mere plads til batteri i den her bil. Men prismæssigt, så er det jo en bil, der konkurrerer med de her biler, og den opfylder, kan man sige, det samme behov. Det, der bare er vigtigt at sige, det er, at i en Tesla Model Y Long Range og i en Skoda Enyaq med det største traktionsbatteri, der har du batterier med en nettokapacitet på 75-77 kWh. Batteriet i den her bil med LFP-kemi, som jo altså skulle være mindre energitæt, er 91,3 kWh nettokapacitet. For mig at se, så er det fuldstændig som at stå og kigge ind i fremtiden. Jeg tror, vi kommer til at se meget mere til de her LFP-kemier i fremtiden. Når vi taler drivlinje, så har BYD kopieret en masse fra for eksempel Skoda Enyaq og Tesla Model Y. De har nemlig blandet to forskellige motortyper. På bagakslen her, der ligger der nemlig en 313 hestes permanent magnetmotor. Og når jeg siger permanent magnetmotor, så betyder det, at det er en elmotor, som drives af et roterende magnetfelt. Man tilfører simpelthen vekselstrøm i typisk 3 faser ind til motoren, og det får man så til at rotere. Og så er der så i en permanent magnetmotor nogle lange, kraftige magnetstænger, som påvirkes af det her roterende magnetfelt, og det får motoren til at rotere. En permanent magnetmotor, den er uhyre effektiv, den er også uhyre kompakt, og derfor så er det en meget udbredt motortype, særligt på bagakslen på rigtig mange elbiler. Og det er altså den her motor, der ligger på bagakslen af en BYD Sea-Lion 7, uanset om det er den mindste komfortvariant, eller om det er de firehjulstrukne udgaver. Det er den samme motor, der altid ligger her på bagakslen. På forakslen, der ligger der ikke en permanent magnetmotor. Der ligger der en lidt mindre 217 hestes induktionsmotor. En induktionsmotor, den drives også ligesom en permanent magnetmotor af et roterende magnetfelt. Her der er det bare kun spoler og viklinger, man tilfører strøm, og så får du en lidt mindre energieffektiv motor, men til gengæld så er den også lidt billigere at producere. Den fylder så også lidt mere. Fordelen ved induktionsmotoren, det er, at når du slukker den, så løber den bare med, så yder den ikke rigtig nævneværdig modstand. Det kan du ikke med en permanent magnetmotor, som den, der ligger på bagakslen, fordi de her meget kraftige magnetstænger, de jo nærmest vil låse motoren, hvis der ikke bliver tilført et roterende magnetfelt. Så derfor så oplever du altså, at i en bil som den her, så kobler den på et splitsekund den her motor ind, når du har behov for firehjulstrækket, men i 95-98% af tiden, du kører den her bil, så kører den som baghjulstrækker. Kabinen i BYD Sea-Lion 7 er, som du forventer af en BYD. Lækre, bløde materialer overalt. Der er ikke rigtig noget, som du vil kunne pege på og sige, det er noget skrammel. Jeg synes måske, stilkene virker en lille bit smule billige, men det er også det. Ellers så er det virkelig, virkelig et lækkert sted at opholde sig. Sea-Lion 7 er som standard født med det her Dynaudio lydanlæg. Det bliver solgt for at være dansk. Det er vist nogle år siden, det har været det. Det spiller hæderligt. Der er virkelig meget bas i det her anlæg. Jeg synes måske, det virker som om, man har nedprioriteret alt fra mellemtonen og op til diskanten, hvor jeg godt kunne have drømt om
lidt mere raffinement. Det er jo værd at bemærke, at en Sea Lion 7, uanset hvilken udstyrsvariant du vælger, den er stort set identisk. Jeg var inde på, at der er noget med hjulene, bremserne osv. Og så er det også sådan en Excellence som den her. Den har head-up display, og den har altså også ægte lædersæder. Du kan stadigvæk vælge, om de skal være sorte eller lyseblå, ligesom du kan i de øvrige udgaver, som så bare har, ja, lad os kalde det, hvad det er, plastiksæder i stedet for. Men det er altså ægte læder i den her. Forsæderne her, jeg synes, de er fede. Der er køl, og der er varme i dem. Klimaanlægget er sådan lidt kineserbilsagtigt, fordi min oplevelse, nu har jeg kørt i bilen nogle dage, det er, at jeg altid starter med at sætte den op på sådan noget 4-25 grader, og så når jeg har kørt, lad os sige en halv times tid, jamen så begynder det at blive lidt for varmt, og så begynder jeg gradvist at skrue ned og ender typisk mellem 22 og 23 grader. Så det er ikke det her automatiserede klimaanlæg, som man kender fra europæiske biler, hvor du nærmest aldrig nogensinde skænker det en tanke, og det bare er der, og det fungerer. Forruden og de forreste sideruder, det er altså lydisoleret glas. Ved bagsædet, der er det enkeltlagsglas, ligesom man ser i så mange andre biler. Så er der bilens app. I den, der kan du låse bilen, du kan låse den op, du kan åbne vinduer, du kan også få din mobiltelefon til at fungere som nøgle. Mega fed funktion i øvrigt. Du kan se din state of charge. Alle de her ting, som du forventer, og det virker til at fungere rigtig fint. Og så har bilen den her for BUD ret kendte roterende skærm. Det er lidt en gimmick i min verden. Jeg er ikke så meget til vertikale skærme. Jeg synes måske, det er meget fedt, når man navigerer, men jeg vil som oftest altid helst bare have en horisontal skærm i stedet for. Det er det, jeg bedst kan lide. Det, du så til gengæld finder på den her skærm, det er blandt andet nogle fede genveje hernede. Det, du også kan finde herinde, det er nogle stavefejl. For hvis du for eksempel vil justere det her super lækre ambiente belysning i øvrigt, så går man herind i lys, omgivende lys. Men ambientebelysning fejler altså ikke en skid. Det er virkelig, virkelig lækkert, og typisk kinesisk, så kan det også stå og skifte dynamiske farver og skifte i takt til musikken i radioen. Ellers så kan du blandt andet logge din Spotify-konto direkte ind her. Så er der bilens navigationsanlæg. Og her begynder det at blive spændende. Fordi det første, jeg studsede over, da jeg satte mig i bilen for første gang og kiggede på navigationsanlægget, det er det her Google-logo. Jeg tænkte, okay, er der kommet Google Maps i? Er det et Android Automotive-system, der er kommet i eller noget? Det er stadigvæk et navigationssystem fra den udbyder, som hedder HERE. Men der ligger et Google-lag henover. Så hvis jeg for eksempel søger på en slagter i Varde, så finder den min lokale slagter, den hedder Kreds her i Varde. Og hvis jeg indstiller den som destination, så skriver den faktisk også, at jeg kommer frem med 64% state of charge. Så den har altså en estimeret ankomst med state of charge. Hvor godt det fungerer, det finder vi ud af i den opfølgende video, jeg laver til den her, hvor jeg tester den her bil på langtur. Det du så til gengæld ikke får i den her bils navigationsanlæg, det er ruteplanlægning. Den skriver blot, at jeg ikke har batteri nok til at nå til Paris. Den lægger ikke ladestop ind, og den prækonditionerer heller ikke batteriet. Ifølge BUD så skulle det komme i en over-the-air opdatering på et tidspunkt, men i øjeblikket der er det altså ikke. Noget andet, jeg synes er rigtig fedt i bilens software, det er den her pull-down-menu, du får her, fordi der kan du nemlig skabe dine egne genveje. Hvis man for eksempel gerne lynhurtigt vil kunne gøre bilen lydløs, jamen så tager du bare og trækker den her lydløs-knap over, og så har du den som genvej her. Det, jeg har programmeret som genveje til køretøjsstyring, det er blandt andet min overspeed warning, og så er den lynhurtige adgang til at slå overvågning af føreren fra. Ellers har bilen en velfungerende trådløs Apple CarPlay, kobler lynhurtigt op. Den skulle også have Android Auto trådløst. Og ellers så er skærmen sådan rimelig responsiv. Det er okay godtaget. Lyden, når du lukker døren, det virker bare gedint lækkert. Igen bagi, lige så lækre materialer som op foran. Der er ikke blevet sparet nogen som helst steder. Du har sædevarme i bag til de to yderste bagsæder her. Der er selvfølgelig også USB-C-stik til ungernes tablets og alt det andet gøjemøg her bagi. Igen, Dynaudio lydanlæg bagi. Jamen bagi, der mangler der heller ingenting. Der er oceaner af plads. Det skal lige siges, at bilen her, jeg kan ikke finde ud af at slå det frem, den har sådan en komfortindstigningsfunktion, hvor den faktisk kører sædet tilbage i max position. Og prøv lige at se det her. Der er jo oceaner af plads. Det skal siges, at jeg er 1,576 meter, og derfor så er det, som jeg plejer at sige, ergonomi, det skal du selv forholde dig til. Så har du et kæmpestort panoramaglasstag. Der er oven i købet sådan en gardin, der kan køre for. Det er super lækkert. Gør faktisk også lidt med lydniveauet i kabinen. Det er ret lækkert. Så har du armlæn her med kopholder. Lidt lækker aflægningsplads her. Men altså ikke nogen skilem om bagi.
Bilen her, den er bygget på en dedikeret elbilplatform, og derfor så har du altså fuldstændig flad bund hele vejen over. Masser af plads på bagsædet. Bagsædet er i øvrigt justerbart med mulighed for at justere sædepositionen og give lidt mere plads i bagagerummet. Og så synes jeg også, det er positivt, at der er Isofix på de 2 yderste bagsæder og det forreste passagersæde. Bagagerummet har en kapacitet på 520 liter. Hvis du slår bagsæderne ned, vil kapaciteten stige til hele 1789 liter. Max trækkapacitet er i de 4-hjulstrukne udgaver 1500 kg med bremser og 750 kg uden bremser, hvor den baghjulstrukne komfortvariant må nøjes med at kunne trække 750 kg med og uden bremser. Egenvægten i en BYD Sea-Lion 7 er fra 2.225 kg til 2.435 kg, og så må en Sea-Lion 7 altid laste op til 410 kg uanset variant. Og når ja, så er der en stor og brugbar frunk. Det første jeg gør, når jeg er kommet bag rattet i BYD Sea-Lion 7, det er altså at få slukket alle de her bliplyde, som advarer om, at man måske kører for stærkt og også ikke er opmærksom. Og den er altså ret hissig. Og derfor så har jeg jo lagt genvejen her, så nu slår jeg overspeed warning fra og hjælp til overvågning af føreren. Tak, men nej tak. Sådan. Det er meget vigtigt for mig at understrege, at jeg laver den her video på egen hånd. Jeg har lånt bilen af Nick Christiansen-gruppen. Det er den danske importør af BYD. De importerer også mærker som Hyundai for eksempel. Men der er ikke nogen penge imellem Nick Christiansen-gruppen og jeg. Nick Christiansen-gruppen har heller ikke indflydelse på, hvad jeg mener og siger i den her video, og de har heller ikke mulighed for at se den her video igennem, inden den bliver uploadet. Den her video den har dog flere sponsorer. En af dem det er energiselskabet Energi. Jeg har været kunde hos Energi i lang tid, og det har jeg været, fordi at jeg godt kan lide den ordentlige måde, hvorpå tingene foregår på. Udover det, så er priserne yderst rimelige. Jeg får blandt andet den højst mulige refusion, og min serviceaftale eller serviceabonnementet, det koster mig kun 69 kroner i måneden, og for de penge, der får jeg den fulde refusion blandt andet. Jeg får garanti på ladeboksen, adgang til Smart Charge via energiopladningsappen osv. Hvis du også godt kunne tænke dig at blive energikunde og få den samme aftale, som jeg har, så tjek det link ud, som jeg har smidt i videobeskrivelsen, og husk, at du allerbedst støtter mig ved at benytte mine samarbejdspartnere. Men hvordan kører den så? Det her det er jo en sindssygt hurtig bil. 530 hestekræfter og en pokkers masse newtonmeter. Jeg tror, det er knap 700. Og alligevel så er den ikke rigtig sportslig. Bilen er sat op til komfort. Der er mere kommunikation fra styretøjet, end der var i BYD Seal, som var decideret frygtelig. Det her, det er bedre, men det er ikke på niveau med en europæer. Du har et styretøj, som retter nogenlunde op selv, men det er ikke på niveau med en europæer, det er ikke på niveau med en Tesla for eksempel. Noget andet, der også ødelægger hele den sportslige oplevelse, det er speederresponsen. den er ægte hurtig, bilen her. Men det, der sker, det er, jeg kan prøve at beskrive det. Prøv at lægge mærke til, og prøv at lytte godt efter. Jeg tæller ned fra 3 til nu, og så trykker jeg speederen i bunden. Og så bemærk, hvor lang tid der går, fra du hører speederen rammer bunden, til bilen rent faktisk begynder at accelerere. 3, 2, 1. Jeg er overbevist om, at der går over et halvt sekund, fra jeg trykker speederen i bund, til bilen begynder at accelerere. Og er man vant til en bil med en forbrændingsmotor, så er det jo fint, så er det det, man er vant til. Men det er faktisk det samme også, når man slipper speederen. Når jeg slipper speederen, så går der også lige det her halve sekund, hvor bilen stadigvæk accelererer. Det er jo ikke, fordi det på nogen måde er farligt. Det ødelægger bare hele følingen med bilen, og jeg tænker, at det må være et rimelig nemt fix, BYD. Og ja, det er det samme, uanset om man kører i sport mode, normal mode, sne eller øko mode. Det er bare rigtig sløvt. Jeg vil gerne lige bruge et kort øjeblik på at tale om bilens 360-graders kamera. For hvis det er sådan, jeg aktiverer det ved at sætte bilen i bakgear, så kan man selvfølgelig se, at her om vinteren, så kan kameraerne ude omkring bilen godt blive lidt beskidte, men man kan sagtens bruge billedet. Det her 360-graders kamera, det fungerer rigtig, rigtig fint. Man kan oven i købet gøre bilen gennemsigtig, så man kan se den kat i øjnene, man lige har kørt over. Det, jeg savner i det her system, det er, at hvis vi nu lige får en kort bemærkning, forestiller os, at jeg holder og blinker til højre, jeg holder i et befærdet kryds, der er cyklister inde på min højre side, jeg orienterer mig mod højre og finder ud af, at C-stolpen er en gigantisk blind vinkel i den her bil. Så jeg er altså afhængig af mine sidespejle, og jeg er afhængig af kameraerne. Lige nu,
der kan jeg sidde og kigge ned på mit forhjul. Og hvis jeg så kigger, hvad der ellers er af muligheder, så har jeg et reelt bakkamera, jeg kan kigge fremad, og så kan jeg som sagt kigge til siden. Men jeg får ikke det der blik, som man kender fra blandt andet Tesla, Kia og Hyundai, hvor der sidder et kamera og filmer skråt bagud på siden af bilen. Og det savner jeg. Den mulighed, man dog har, det er at gå ind i den her 2D-menu, og så kan du jo vende bilen. Du kan også få nogle forskellige views her, hvor man så ligesom kan orientere sig omkring bilen. Men det er ikke den rigtig fede løsning. Så er der assistenssystemerne. Og hvis man kigger på udstyrslisten på den her bil, så har den jo det hele. Men det fungerer bare ikke sådan super godt. Når du aktiverer den adaptive fartpilot, så kan du både aktivere den i ACC og ICC. Og ICC, så er alt tændt, autostyring og alt muligt andet. Nu ligger jeg så lige og kører på en vej, hvor der ikke er striber, og der fungerer ICC-delen selvfølgelig ikke. Men jeg har kørt rigtig mange kilometer i bilen, og det jeg kan formidle, det er, at den her autostyringsfunktion, for det første, så skal du påvirke rattet. Der er ikke berøringssensor i rattet, som jo er væsentligt federe at køre med. Og ud over det, så er det, at når du kører, og bilen har opfanget stregerne, og den fortæller dig i head-up-displayet, og faktisk også i skærmen her foran i dit instrumentkloster, at nu styrer bilen selv, jamen så lige pludselig, så kan den bare slukke det, og så kører bilen ud over stregerne og sådan noget. Og hvis du ikke er opmærksom på det, og hvis man sætter sin lid til det system, og det har man jo som menneske en tilbøjelighed til at gøre, så kan det altså blive decideret farligt. Så jeg synes ikke, at det fungerer særlig godt. Bilen har også noget skiltegenkendelse, som i praksis, synes jeg, ikke er ret meget værd. Jeg synes stadigvæk, at der er god plads til forbedring. Det sidste, jeg også gerne vil tale om, som jeg er skuffet over, det er rekuperationer. Det er en BYD-klassiker. BYD har jo 2 knapper hernede. Den ene, det er din drive modes, og den anden, det er din rekuperationsmode. Du kan køre i high, eller du kan køre i standard. Og i standard, der coaster bilen nærmest bare, når man slipper speederen. Den tager lidt. Altså jeg kører 53, 52, 51, 50, 49. Det er i standard. Nu kører jeg lige bilen op på en 70 km i timen igen, og så sætter jeg den i high, og så slipper jeg speederen her. 70, 60, 50. Altså, jeg kan godt lide one-pedal drive, og det her, det er tæt på ikke eksisterende. Jeg vil sige, det er ubrugeligt. Jeg vil også gerne tale lidt om lygterne på bilen her, fordi det virker ikke til at være en prioritet hos BYD, og faktisk er det sådan en generel ting ved kinesiske biler, at forlygterne i særdeleshed, de er ikke specielt gode. Bilen her har kun automatisk op- og nedblænding. Der er altså ikke noget matrix-teknologi, og lysoutputtet er også i bedste fald middelmådigt, hæderligt. Til gengæld så vil jeg sige, at lyssignaturen, altså det design, der er i lygterne, det er ret fedt, og det understøtter faktisk den her bils udtryk, og den ser tæske godt ud, når den kommer kørende om aftenen, både forfra og bagfra. Så skal jeg til at rasleteste den her BYD Sea Lion 7. Jeg holder i Smedegade i Varde, den her smukke, gamle, middelalderagtige gade med ujævne brosten. Jeg tænker mig at køre 15 km i timen herned af, og så ser vi, om BYD har bygget en bil, der ikke rasler. Som altid, så rasler mit kamera en lille bit smule. Men resten af bilen, den siger ikke et hak. Det er godt gået. Det er altså en bil, der viser vejen, teknologisk i hvert fald på de her LFP-batterier. Det synes jeg er super, super spændende. Jeg synes også, det er en bil, der ser godt ud. Jeg har faktisk lige stillet den i min indkørsel, fordi jeg netop har afleveret min nuværende ID. Boss, og meget, meget snart kan jeg afsløre en ny bil i indkørsel. Men indtil videre, så får du kun lov at se, hvordan en Sea Lion 7 den kan se ud i min indkørsel. Jeg synes, det her det er en spændende bil. Den ser godt ud, synes jeg i hvert fald. Men der er altså også nogle ting, som jeg også har vist her i videoen, som ser ud til at trække ned. Der er også en anden stor elefant i rummet, og det er, hvis man kigger på WLTP-rækkevidden kontra det her batteris størrelse. Så ser det altså ikke ud til, at det her det er den mest energieffektive bil i verden. Der er også noget omkring, at LFP-kemierne godt kan være lidt mere påvirkelige i forhold til udendørs temperatur, og derfor har behov for stor termostyring. Det
det har den her bil jo altså ikke endnu. Så jeg laver en opfølgende video, hvor jeg tager den på langtur, både rundt om fjorden, men jeg tager den også på motorvej. Og så ladetester jeg den, og så tester jeg, hvordan bilen fungerer, når du gerne vil langt på kort tid og har behov for at lade. Og i min næste video, der får du også de 5 bedste, men altså også de 5 værste ting, jeg kan finde frem og fortælle dig om en BYD Sea Lion 7. Og ellers så vil jeg bare opfordre dig til at tjekke de links ud, der ligger i videobeskrivelsen. Husk, du allerbedst støtter mig ved at benytte mine samarbejdspartnere. Husk at passe godt på dig selv og hinanden på YouTube. Og tal pænt i kommentarsporet. Hej! Håber vi ses i næste video.